tror, det er ved at være tid nu for at åbne ovnen. Og det er knæmevarmt. Så vil jeg tage de her søjler op først, og de skal puttes ned i savsmuld for at blive sorte. Ej. Ejlighed. Husk. Nu skal det gå lidt stærkt det her. Så det bliver stabbet. Fordi der er mange ting i den her ovn. Så kommer grækerne. De græske doriske søjler. Så skal det ligge dernede og blive mørkt og sværtet. Og der skal vi have resten over i den her. Og her kommer sådan en lågsten. Ja. Får vi nok, hvis vi kan få den af. Der er den sådan en pipsildovn. Så kommer låget. Og kommer undervægen. Så man ikke får svedet hårdt af, fordi lige pludselig så ser det uff. Og til sidst kommer så ligger der nogle mønstre hernede. Nogle mønsterplader, som jeg prøver på en skulptur også. Så de små mønsterdele, som skal indgå i en større skulptur. Og det er nogle af 50-60 stykker, der skal laves af de her. Og det her, det er simpelthen prøver på, om farven bliver rigtig. Så er ovnen tom. Så skal der bare lige lidt. Puh.